det er en af de lidt mere blæsende dage, men det skal ikke stoppe os. Vi skal en tur på skovtur simpelthen. Vi skal ud på Vestvolden, og så skal vi videre ned mod Brøndbyskoven. Og det er sådan set ruten i dag. Det er altså også bare en helt rolig tur. Zone 1, zone 2. Så jeg har også kun 2 gels med. Lige så godt nok med koffein, så jeg også har en lille smule vand. For jeg har ikke min væskevest på. Det var lidt overkill også, fordi at vi kommer forbi en del landposter på turen. Jeg tager den op forbi Damhussøen her, og så løber vi op nordpå, rammer Vestvolden, og så løber vi ned til venstre, og så ned til Brøndbyskoven derfra. Første vandpost, det ser vi selvfølgelig ikke nej til. Nu går der faktisk heller ikke så lang tid, før Hasse, Troels og jeg skal ned hos Claus Hjekman og blive testet igen. Så det bliver lidt spændende at se, om jeg er blevet i bedre form. Forhåbentlig. Det skulle da gerne gå den vej i hvert fald. Ideen er også at blive testet inden CPH halv. Sådan så man kan få en idé om det mål, jeg har sat mig, det er realistisk. Jeg ved godt, at race day, det giver altid lige 2% ekstra. Men derfor så skal mit race pace stadig være dernede af. Og han tester jo AT præcist, så det er godt lige at få det klarlagt i hvert fald inden racet. Så det er i hvert fald planen. Vi skal lige have fundet en dato til at tage derned. Jeg stødte tilfældigvis lige ind i Jason, der lige cyklede op på siden af mig og sagde, hvad er det ikke Jonas? Han så mig nede ved vandposten, hvor jeg stod og drak vand, så det er hyggeligt, du lige sagde hej. De skal lige ud, og jeg løber mod Vestvolden. Vi ses, Jason! Hey! Det var jo planen, jeg skulle være drejet for 1,5 km dernede og så til venstre. Men mødte jeg lige Jason, så kunne vi lige snakke. Det er altid hyggeligt, når folk, der følger lidt med, kommer og siger hej. Så jeg også kan få lidt at vide igen. Jeg ved jo ikke rigtigt, hvem I er derude. Så, men ned til Vestvolden, here we go. Og så finde ruten. Nu har vi så løbet en lille smule for langt, så jeg ved ikke lige, hvorhenne vi hopper af. Men det finder jeg ud af. Så ramte vi Vestvolden, og jeg må lige sige, det er afsindigt varmt. Det er helt vanvittigt, men der kommer en vandpost om 3 km, og så tror jeg lige, jeg får lidt vand i kasketten, bare for at køle mig lidt ned. Det var 6 km. Det betyder geltid. Der er en skraldespand herhenne, så tager vi lige gelen her. Der var den, og grunden til, at vi tager gelen her, det er fordi, at det her, det er jo ikke de smarte nye gels med det der lukkesystem, som hvor den her tut, den bliver på, så det er meget rart, at vi lige har en skraldespand til at smide den ud, så jeg ikke skal løbe med den i lommen. Skål! Der er simpelthen intet, der kan slå en varm gel. Ironi kan forekomme. Det var et stykke gel, så lad os komme afsted igen. Og jeg kan jo også se, lige om lidt kommer vi ned på den lilla streg lige fremme, og så er vi altså på ruten igen. Så ramte vi også turens eneste bakke. Det er altså broen henover til den anden side. Den er lidt hård. Og nu har jeg løbet et godt stykke over en kilometer. Jeg er da sikker på, at der skulle være en vandpost lige her ved et eller andet hus. Men det kan godt være, at den ligger længere ned, eller det gør den jo sjovt nok så. Jeg tror bare, den lå lige her. Uanset hvad, så skal jeg nok finde den. For jeg skal bare blive her på vejen de næste 8 kilometer. Der ligger huset jo! Det er så 600 meter siden sidst, jeg lavede et lille check-in. Så er spørgsmålet bare, om vandhanen er åben. Det er sådan en, den er lidt skjult om på bagsiden. Men vi tjekker. I kan se, det der, det er vandhanen. Og så når man kommer løbende derfra og kigger ind. Det er ikke lige det første, man får øje på, så man skal nok næsten vide, den er her. Men nu ser vi, om der er vand i. Det ser lidt tør ud. Ej, hvor lækkert! Og en anden ting, der er ved den her vandhane, det er isvand. Hold kæft, det er koldt, mand! Det er dejligt. Jeg vil bare lige lukke på skælden. Så er vi altså klar til at løbe afsted igen. Det er så svært ikke at løbe op i de her stier, når man er ude ved Vestvolden. Der er 1000 af dem, og trailløb, det er sgu bare lidt sjovt, ikke altså? Specielt når man så løber ned ad bak, og det bare siger rum, og så er man nede. Så vi løber lige 2 kilometer herinde. Man skal også
også leve livet en gang imellem. Så lige nu glemmer vi lige det zone 2 løb og løber lidt stærkt. Det var lige ved at gå galt. Jeg drejede, jeg kom løbende derfra. Skarp sving rundt og kommer ned her. Prøv at undgå en gren, der hænger lige der. Så ser jeg ikke det der, så jeg stopper lige inden. Men man kan sige, det var også det. Der er lidt sjovt ved trailløb, at det er en lille smule uforudsigeligt. Det kan jeg også godt lide ved det. Man skal bare lige kigge sig for, så pas på i ny og næ. Hvor skal jeg hen her? Nå, vi skal ned ad den trap, og så tror jeg, eller håber jeg på, at jeg kommer ud til vejen hernede. Ja ja, her har jeg været før. Sidst jeg var her, der var det lidt nemmere. Der var ikke lige så meget vegetation, som der er her nu. Så lige nu går jeg faktisk, indtil jeg kommer ud til vejen her. Ja, og så kan vi komme ud til vejen. Så, lidt på afvej, men det var også meget sjovt. Og så skal vi bare derover og ud mod Brøndbyskoven. Det var 12 km. Og det betyder gel nummer 2. Der er desværre ikke rigtig nogen skraldespand, så den må ned i lommen og lægge affaldet efter. Da jeg filmede sidste video, jeg løb lige hen ved den lygtepæl, der er der. Og jeg stoppede videoen, så kiggede jeg til højre, og der er sgu en skraldespand her, så jeg har ikke taget gelen endnu, men det kan jeg gøre nu, og så smide affaldet ud med det samme. Det er bare lidt fedt, at jeg ikke skulle ligge og have den her lomme også, fordi at nogle gange så kan det godt risikere, at der løber lidt ud af den, og så bliver man sådan helt nede på låret. Det er heller ikke så lækkert. Skål! Så går der altså ikke mange hundrede meter, så er vi i Brøndbyskoven. Lige deroppe, der skal vi over fodgængeren. Og så løber vi faktisk ind i Brøndbyskoven, og lige forbi Hundeskoven, hvor vi altid plejer at komme med Marley. Og så rammer vi Brøndbyskoven. Og hvis jeg ikke havde ramt den nu, så er gået 5 minutter, så havde jeg startet en video, hvor jeg sagt, nu er vi at køre over. Det var lidt hårdt ude i solen. Jeg har løbet ret meget i solen. Og der har vi altså den infamøse Hundeskov. Og jeg har overvejet faktisk på et tidspunkt at tage Marley med herud. Og så løbe rundt, fordi at jeg så ikke behøver at have hende i snor. Problemet med det er bare, hvis... Altså, jeg skal selvfølgelig også rende og holde øje med hende. Og hvis hun lige pludselig... det er jo ikke sikkert, hun kan finde mig. Så hun kan nok godt komme igennem de der hegnet derovre nede. Så jeg er altid kommet væk fra den idé. Så nu bliver det altså med sele. Man kan da godt mærke... Altså, det blev lige lidt hårdere, da vi vendte om, fordi nu er der altså modvind. Det er jo faktisk turens første røde lyskryds. Jeg tror sådan set også, det er turens eneste, for det skal ikke være løgn. Det var i hvert fald ikke det sidste lyskryds, vi skulle stoppe ved. Der er det her, og så er der potentielt set et til. Men må ikke vi bare flyver lige igennem det. Endnu en rød. Og det var jo kun 400 meter for meget. Vi skulle løbe 19,66, og jeg tror, jeg har løbet 20 et eller andet. Det her, det var turen, så kan I se det. Og jeg havde ret gode ben, og pulsen var også dejligt lav. Så der handler det bare om at go with the flow. Så det var det der for... den er lidt høj. Den skulle have været omkring de 5. Men det var dejligt. Det var fantastisk. Nu skal jeg lige ind og have købt noget smoothie og nogle mangoer, fordi vi skal have chiagrød til morgenmad i morgen. Og så nogle andre små ting. Så det vil jeg gøre. Så fik jeg købt 2 juicer, og den her, den skal jeg altså have nu. Det er selvfølgelig i stedet for en proteinbar, men jeg havde simpelthen også lyst til at drikke et eller andet. Så det var det her, eller en drikkejoghurt, og her der får man jo protein med, så det er jo win-win, kan man sige. Fy for satan! Den her, den kan jeg ikke anbefale. Det smager simpelthen som det mest vandede yoghurt, man overhovedet kan få. Det er fordi, det er en mælkedrik. Det er en milk drink. Det havde jeg ikke lige set. Jeg troede, det var drikkejoghurt, så det er selvfølgelig derfor, så smager det nok egentlig fint. Det var bare ikke lige det, jeg havde forventet, men det er jo mælk, kan jeg sige. Nej, det smager altså ikke godt, sådan noget mælk med smag. Jeg skal altså bare smage mælk og ikke noget andet. Så den lukker jeg lige øjnene og drikker for drukket. Så. Nu er jeg lige på vej ind til Otto, som har et pizzeria, der laver ret god pizza for at hente vores aftensmad. Så jeg tror bare, jeg vil takke af nu. Så tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen. Så ses vi i morgen til en endnu længere tur.